Goddag. Og i dag skal vi spille lidt anderledes Rust. For i dag skal vi spille noget, der hedder GTA Rust. Og det vil sige, at vi kommer til at dyrke en masse stoffer, og vi kommer til at sælge en masse stoffer. Og vi kommer til at loot, og vi kommer til at raid, og vi kommer til at dræbe. Så ja, det er lidt blandet med GTA-agtigt, hvor vi skal dyrke en masse stoffer og sælge dem, og så tjene penge. Og de penge, vi tjener, dem kan vi så købe alle mulige ting for, sådan noget som C4 og sådan noget. Så ja, det vil sige, at man kan ikke crash C4 på den her server, medmindre man køber dem for in-game penge. Så man tjener ved at sælge stoffer og alle de der ting. Og jeg kommer til at spille med nogen, så let's go! Nå ja, der er også custom monumenter, hvor du kan røve banken. Du kan også defense nogle monumenter, og så tjene penge på det. Og du kan også dræbe zombier. Og så få loot, som du så kan sælge i de der outposts der, og alle de ting. Og så er der selvfølgelig de andre normale monumenter, som Oil Rig og Train Yard og sådan noget, ja. Men ja, jeg håber, I kan lide det, og lad os komme i gang med videoen. Klokken var ved at blive mange, og det var ved at blive mørkt. Og jeg havde lige været ude og loot, og lige pludselig så jeg en spiller. Men der var lige noget i vejen. Jeg kunne høre nogen bag ved mig. Og hvad var det? Det var en zombie. Og jeg kunne ikke skyde ham, fordi så ville den anden spiller høre mig. Så derfor ender jeg med at dø. Jeg startede forfra ved stranden, men min mate var lige kommet ind på den samme server, så derfor begyndte jeg lige at farme lidt og loot, og så skulle vi mødes ved Outpost. Det er så her, jeg lige laver en lille troll mod AD, fordi jeg kunne se, at han var tæt på mig ude på vejen, så derfor løb jeg med ud på vejen og lod som om, at jeg ikke kendte ham og ville skyde efter ham. Som en troll. Nå ja, jeg glemte at fortælle jer, at der faktisk er level-system også her, hvor du kan vælge en masse skills, og du kan åbne kasser, og du kan vælge rewards og alle de ting, jo mere du vil level op. Og det sidste level, det er level 60. Du kan også klare daily quests for at få flere point og flere penge. Er det en player, jeg kan se her? Og det er så her, han bliver troll igen. Ja, kommer en player her. Han løber lige forbi mig, han ser mig ikke. Så han går ud og tager tøtteren hele vejen ned. Det er da ikke dig. Det var lige, jeg har lige skudt en. Er det dig? Hvad er det dig? Det er sgu da mig, Lolo. Lolo, det er mig. Er det dig, eller så kan jeg skyde dig? Det er dig. Nej! Fuck, det var nøjeren, det der. Det så jeg fortæller ham på Discord, at jeg faktisk ved at dø af bleeding. Så han skulle lige skynde sig at heale mig. Hvad dør du af? Lal, jeg hjælper dig. Lal. Hvad griner du? Efter mit troll, så snakkede vi om, hvor vi skulle bo henne, imens vi lootede. Og vi fandt ud af, at vi skulle bo ved ørkenen. Imens vi gik over mod ørkenen, så gik AD amok med at farme lidt træ, så vi lige kunne bygge en starterbase. Skal jeg tage noget mere træ? Det passer perfekt her, fordi så kan man gå langs vejen op til Northern Outpost. Scrap. Mam. Efter vi havde farmet lidt og lootet lidt, så begyndte vi at bygge på starterbasen. Hvad? Ja. Skal vi have en hammer? Der er ikke råd til mere.
Her er 90 sten. Vi havde ikke rigtig nok sten til at opgradere det med, så derfor blev jeg nødt til at bruge noget træ til at opgradere basen med, indtil vi lige fik lidt mere sten. Nu hvor det er en 2x-server, så får vi ikke så meget, som hvis det var, vi spillede på en 5x. Men ja, det er nu fint nok alligevel. Hvad med den ramme her? Ja. Hvor jeg kun på det der. Og vi har jo nok råd til op, og det er det her. Jeg gør det. Det var så her, vi fandt ud af, at vi faktisk kunne redeem nogle ting. Også fordi vi havde spillet her lidt før, inden jeg egentlig har optaget. Så vi var faktisk kommet op i level. Og nu var det på tide, at vi skulle redeem. Så. Her. Det var en syg opgradering, hva'? Og det var så her, jeg faktisk fandt ud af, at jeg fik en masse raid-stuff, fordi jeg var kommet så højt i level, også fordi jeg ikke har noget liv, og derfor har jeg bare grindet ind på den her server her. Jeg har 0. Jeg skal lige se, hvad min daily mission er. Metal mining. Nice. Jeg skal sælge 30 kokain. Ej, så er han besked af cargo certificate. Efter jeg havde bygget lidt på starterbasen, så gik jeg ud for at loot, for lige at finde noget loot. Og så også finde noget fuel, så vi kunne lave en furnace, så vi kunne begynde at smelte jern. Salvage pickaxe. Jeg har 2200 sten på mig her. Skal jeg ikke komme ind med dem, så du kan få op på det? Efter jeg byggede nogle furnace og var i gang med at smelte jern og har fået en keylock, så var AD kommet lidt i problemer, fordi der hvor der var sten, der hvor han skulle farme, var der en base. Og jeg havde jo fået lidt raid stuff, så derfor raidede vi basen. Hvordan fanden kan du allerede have raid stuff? Hvad fik du? C4 eller hvad? Ej, der er nogle raider! Der var ikke så meget loot i den base der, men det var det var nu ikke fordi at vi gik efter lootet. Det var fordi at vi lige skulle udrydde alle vores naboer rundt omkring. Hallo. Han døde vel?
Efter vi havde udryddet alle vores naboer her i nærheden, så begyndte jeg lige at bygge lidt på basen. Eller ikke bygge lidt på basen, men lige sætte nogle ting op og smelte lidt mere jern, til vi kan bygge vores main base. Vi har 49. Det er jo ikke nok til en sovepose, er det? Senere den dag gik jeg ud for at loote, så jeg lige kunne gå hen til Outpost og lige sælge dem, så jeg lige kunne få nogle penge, og så tænker jeg lige at købe noget ressourcer for de penge der, fordi nu skulle vi til at bygge vores main base. Men det er lidt grimt, man ikke kan få nogle point i at få mere over eller et eller andet, så man ligesom kan gå op i at blive miner. Ja, du ved hvad jeg mener, altså. Ligesom nogle server har lavet sådan, at du kan sætte point i mining, så du får yield, så du får meget mere over ud af det. Boring. Så er det 10.000 sten. 4.000 sten. Det er ikke plads, hvis ikke har en hammer. Vel? Jo. Jo. Kan fatte noget træ, kan jeg se. Sejl over. Hvad er det? Den er også mega OP til at komme ud til Oilrig med. Hvis du bliver skudt på, så kan du bare gå ind i båden og heale op igen. Efter jeg solgte en masse og købte en masse ressourcer, så begyndte jeg at bygge på mainbasen. Så jeg kan godt smide 4.000 træ ind i ovnen. Jamen, jeg har ingenting på mig. Nej. Så havde jeg bygget lidt på basen, og jeg havde fået lavet mig en bunkerbase. Og vi mangler ressourcer, så derfor. Men så opdagede jeg, at cargo ship var oppe, og derfor tænkte jeg, nu tager jeg cargo ship. Og det var så her, jeg fandt meget hurtigt ud af, at der var allerede nogen på cargo ship. Efter jeg døde, så gik jeg lige hen for at hente mit loot. Nu hvor det var en rimelig sindssyg våben, jeg lige gik ud med, så skulle jeg selvfølgelig have den tilbage. Efter jeg havde hentet mine ting, så havde AD farmet imens, så nu var der jo ressourcer nok til at lige at bygge lidt på på basen, så det var det, jeg gjorde. Så mangler vi 3 igen. Ja. Det ved jeg ikke, der er ingen lille... mangler 3 furnacer.
Efter jeg havde bygget lidt på basen, så ville jeg lige gå i gang med at bygge lidt elektricitet, så jeg skulle lige have sat nogle vindmøller til. Men så var der lige noget i vejen. Ja. Han blev ved med at campe, så vi ventede lige med at bygge det der elektricitet der, til han forsvandt igen. Jeg gik lige en tur i Outpost for lige at sælge nogle ressourcer og nogle ting, for lige at få lidt flere penge, inden jeg skulle tilbage. Efter jeg var kommet hjem, så tænkte vi, at vi lige skulle holde en pause for nu, fordi klokken der var ved at blive sent, og jeg skulle på arbejde. Og vi havde spillet cirka 5-6 timer nu, så det var på tid at logge af. Så er der kommet cam på, og det er kun lige en test, fordi det bliver slukket igen her lige om lidt. Men ja, hvis jeg får de der 100 followers, så begynder jeg at sætte cam på. Ellers så er vi kommet til nummer 2 dag, hvor vi kommer til at lave en masse ting også. Og jeg står op her med en LR, og så ved man, at det er fordi AD han har været i gang her i nat, og lidt i morges effektivt. Og det kommer jeg også til at se. Så. Okay. Hvorfor har jeg en M4? Det giver ingen mening. Hvad er det her? Hvad er det her for noget? Hvorfor har jeg en M4? Men jeg er overrasket. Vi er ikke rated. Hvad er der sket her? Hvad er det her? Hvor kommer de fra? Vi har waterpumper. Hvad er det her for noget? Hvad sker der? Hvad med det her? Hvad med ham der? Hvad med det? Oh my god. Oh, holy moly. Der er sat med noget af nogle... Men her er basen. Laver lige en lille rundtur. Det her, det er Indre Gård, som ikke er Indre Gård alligevel. Det her, I så kommer til at se, hvor syg en farmer han egentlig er i virkeligheden. Holy moly. Ja, det var lige en masse loot, jeg ikke lige... Ej. Jeg troede lige, jeg skulle til at... Hvad er han for? Nå, han skulle mod oil rig. Large oil rig. Nå, yes, det var udgangen det her. Og så kommer man herind, længere herind, hvor der er en masse døre. Og så skulle der gerne være en bunker her om bagved. Det ser lidt indlysende ud, men det er da bedre end ingenting, kan man sige. Og så gør vi lige sådan her. Bum. Og så skal du lige se magi. Er I klar? Så går vi lige sådan her. Kill i konsol. Og så er der bunker. Er det ikke smart? Så er man smart i en fart. Jeg skal jo bare i gang med at bygge lidt mere. Altså. Så det gjorde jeg. Og så... Hvad så der, mand? Hvad så der, du? Det er sygt nok.
Prøv at se, at jeg begynder at lave compost. Vi har 19 i compost. Jamen, da jeg så det der tænkte jeg bare, er Peter været herinde, eller hvad? Siden der var sådan noget. Er det bare dig, eller hvad? Men man kan jo ikke plante noget uden lys, vel? Man skal have sådan nogle lamper op, ikke? Det skal man. Nå, så kan jeg ikke finde ud af det. Hvad? Så kan jeg ikke finde ud af det. Hvordan man gør? Jeg ved ikke, om man sætter lamper eller sådan noget. Lamper, det er det samme. Det koster 1 strøm. Hvad har du gået op i? Det er ikke stjerner, jeg har fået. Er det ikke stjerner? Hvad er det så? Det er de der RP-point. Det er ikke dem, du bruger. Det er stjerner, du bruger til at opgradere med skills med. Nå, jeg troede, du fik 5.000 RP. Nej, stjerner. Du får også 100, du får 100 stjerner på et tidspunkt, når du er op. Redeemer. Loot automatisk? Hvad mener du? Ja, altså, hvis jeg er helt tom, ikke? Og jeg går ud og samler et gear og et metal pipe op, ikke? Og så jeg slår en tynde igen i stykker, og der så er et gear og et metal pipe deri, så looter den der automatisk. Nå, sådan noget. Jeg troede lige, det var sådan noget, du ved. Sådan mod for goggles. Hvorfor har vi egentlig ikke en workbench til 3? Nå ja, det er fordi, vi manglede HQ. Det var sådan, det var. Shit, du kommer hangaren herover, cargo. Hvad så? Så den sejler lige herude på, jeg er bare for bange for, at jeg kommer til at sejle på den for den. Nej, den sejler rundt om øen her. Den var så tæt på, som jeg tror. Det er bedre, du gør det. Nu skynder Så får bonus. Nu vil jeg lige sejle med. Fuck, jeg har ikke mere træ. Det er løgn. Der er 3 wow. i bunden. Jeg har taget, og jeg tog, 5.000, nej 6.000 træ med op, og der er ikke mere. Jeg håber fandme, der er mere hernede. Det mener jeg, der er. Det håber jeg. Så er vi doomed. Yes, man. Vi er doomed. Ja, der er her. Er det der? 3.000. Så har du taget lidt ud af ovnen. Nej, det er der sgu heller ikke noget. Hvor er de der components? De er herovre. Her. Hvorfor fanden har du lavet dobbelt over egentlig? Nej, det er mig der. Her. Herinde. Det er bare for flere døre og mere beskyttelse. Jamen, garage der, er de ikke meget bedre? Vi havde ikke garagedøre. Lidt senere, så gik vi ud for at recycle en masse ting, så vi lige kan få lidt penge og scrap. Det kan du lære. Så det gjorde vi. Hvor de er henne. Men jeg vil også, det jeg havde tænkt mig, det var at sætte den op på taget. Ja, men jeg prøver at sætte den op på. Jamen ikke de der store nogen. Dem der, de store der, den kan du kun sætte på jorden. På jorden, okay. Ja, de... Jeg kommer tilbage. Yes. 15 kører du. Vi kan lige 15 kører. Jamen, jeg valgte at bruge pengene til at købe lidt ressourcer. Og lidt af hvert. Fordi nu skulle der handles. Hvad siger du til den her? Giv mig den hellige. Efter jeg havde købt en hellig og hentet lidt ressourcer, så begyndte jeg lige at bygge mur rundt om vores base. Og så skal jeg bygge noget elektricitet også til vores farm. Så det er det, vi gør. Eller det er det, jeg gør. Nu havde jeg sat noget elektricitet til og skulle i gang med at plante lidt stoffer, så vi kunne tjene lidt flere penge. Er det til vand, det der? Ej, hvor sygt. Du har vendt sin video, eller hvad? Det er kun godt. Du lærer noget af det jo.
så går jeg ud og farmer hvad? Med sten, eller hvad? Efter jeg har sat noget vand op og sådan noget, så skulle jeg også lige have sat noget elektricitet furnet op, så det kunne smelte automatisk. Ja, det er noget, der skal smeltes. Der var noget jern i forvejen. Hvad? Nå for helvede. Det vidste jeg jo ikke. Det er jo... Jeg skal da masser af plads endnu. Efter vi havde spillet nu i cirka 2-3 dage, så kommer vi ind her en anden sidste dag i wipet og opdager noget. Vi var nemlig blevet raided, imens vi var offline. Alle de timer, man bruger på at loot, bruge på at farme og bygge. Alt er væk. Men sådan er Rust. Og jeg giver ikke op så nemt. Men nu var vi raided, og vi har mistet en del ting, fordi vi er så dumme, at vi ikke lige havde lagt det ind i main-chasen, da vi loggede af, så alt vores farm er væk, og vores records er væk, vores raid er væk. Så ja. Så vi giver op for den her gang, og så ses vi til næste wipe. Og husk at like og subscribe. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Ellers så ses vi næste video.